Bolivia et nederlag i dag her på hjemmebane til HB Køge. Hvad gik der galt derinde? Det virkede lidt som om, at der ikke rigtig var nogen fra Fortuna Hjørring, der var mødt op i dag. Resultatet fortæller lidt om det hele. Vi taber med tenniscifre. De løber med os. De snakker mere på holdet, end vi gør. De har mere energi end os, og så scorer de flere mål end os. Er det misvisende resultat, hedder det, hvis vi skal se sådan på det, eller er det helt okay, tænker du? Det synes jeg ikke. Jeg synes, det er meget fair, at de vinder 6-1. Jeg tror også godt, de kunne have vundet større med den præstation, vi leverer i dag. Så ja. Hvor efterlader også hende det her? Altså, lige nu står man jo en følelse af, at man har lyst til at sige tillykke med guldet til Køge, men altså, der er jo stadig point at spille om, og der er jo stadig en chance, men lige nu ser det svært ud, men ja.